Der er to på mig. Jeg er død. Det kan jeg ikke. Jeg er død. Død. Der er en til, tror jeg. Fik du ham? Han dræbte sig selv. Den fucking gnom. Pas. Ej, for fanden. Jeg kan ikke. Ja, nej. Ikke nu. Bro, der var et medkit. Okay, vi lander. Vi lander på flyet. Der er nogen, der banker på. Hvorfor har du låst? Jesus. Jeg ved ikke, hvor flyet er. Ej, iskold banan. Tak. Kom her, kom hen til Pleasant igen. Bro, der var et medkit. Og hans andet loot. Okay, vi er så langt væk fra hinanden. Ja, det er sådan lidt svært, når du er der. Skal jeg bare yeet derover, eller hvad? Jeg er 9-9-9. Skal jeg ikke prøve at vinde? Skal jeg ikke det? Bruh. Du siger, du vil have et win. Det er sådan en job. Det kan altså carry. Der var en chug jug. Jeg bliver skudt på overalt. Jeg ved ikke hvor. Overalt? Ja. Jeg bliver skudt for overalt, jeg ved bare ikke hvor. Okay, jeg tryharder. Fucking for sygt lige nu. Hej. Så lige det. Niklas! Trap kill! Du kan komme og se. Hvis du tør at kigge på det, mand. Det er fucking wrecked! Jeg smadrede lige alle i tiltid. Det er bare sådan, jeg gør. Det ved jeg ikke. Jeg ved, jeg lige flækkede absolut alle, der var her. Okay. Niklas, nu prøver jeg at vinde. Jeg trapkillede, jeg flækkede lige. Så du alt det der pis? K-
kan jeg lige spørge dig, så du det? Bare det første kæde også, hvor han bare hopper ind i din pump. Så du det? Der er nogen. Der er mange. Der er to på mig. De spammer bare sygt hårdt. Jeg er den vildeste. Jeg er den bedste i det der spil. Jeg er den bedste. Der er ingen der kan slå mig. Der er ingen der kan slå mig. Ja, selvfølgelig kan du det, altså, men altså. Jeg mener alle andre end dig. Har du set alt det der? Eller har du ikke øjne? Det her game, det bliver savet. Så mange trap kills. Og så meget sexiness. Fuck, man. Nej, sørgeligt. Hvorfor jeg lægger så hårdt? Jeg har en penge på 500. Det er fint nok, hvis den går op igen nu. Hvis den bare lader være... Der. Ja, det... Ja, det ved jeg godt.